Ja, tak. Tak til Dizzy Miss Lizzy. Så hvis du kommer herned også en gang. Den hedder Barbed Wired Baby's Dream, den her sang. Barbed Wired Baby's Dream. Jeg lærer det aldrig. Hvad handler den om? Den handler om underlige ting. Jeg ved det faktisk ikke rigtig selv. Det er bare sådan nogle underlige sætninger, vi har brygget sammen, så man måske kan sidde og tolke den og få en eller anden egen mening ud af den. Men du har ikke siddet og skrevet den og tænkt lige præcis, det skal man få ud af den? Nej, det har jeg ikke. Jeg har lavet den godt nok, men jeg aner ikke rigtig, hvad den handler om selv. Nej. Men du kan huske teksten, når du kan synge den. Prøv at høre, I startede i skole og ungdomsklubber med at spille sammen. Der er mange rundt om, som går og drømmer om det, de bands, der findes rundt om. Hvordan gør man det? Kan vi ikke lige få opskriften, Søren, på, hvordan man sådan får succes? Jeg ved ikke, hvordan man får opskrift på at få succes, men ved at arbejde hårdt i øvelokalet, og ved at spille ude en masse steder, ved at sælge sig selv og komme frem på den måde, så kan man være heldig. Hvor gammel er I nu? Vi er 19 og 20. 19 og 20. Hvornår startede I med at spille sammen? Det var 5-6 år siden, og så der var gået nogle år, så mente vi var blevet gode nok. Så meldte vi os til en konkurrence, som vi gik hen og vandt. Det var Danmarksmesterskaberne i rock. Det lyder meget flot. Men så er det gået glimrende siden. Vi har fået en masse kontakter med spillesteder og pladeselskaber. Og har så fået indspillet en plade, som lige er udkommet. Mm. Som i øvrigt selv er ganske glimrende. Ja, det er sgu da godt for jer. Det er herligt. Tjener lidt penge og sådan noget. Martin, I så garanteret Scratch i sidste uge, og vi vidste, at vi snakkede fans og idoler. Er det det, I går efter ligesom at skulle være de nye stjerner på rockscenen? Jeg tror ikke lige, at idol er ordet, men sælge en masse plader og spille en masse udsolgte koncerter. Jeg tror ikke, man kan sige idol. Men succes i det hele taget. Vi vil gerne ud på de store scener. Ja, helt sikkert. Held og lykke. Tak for besøget.